Halløj! Hej! Halløj! Velkommen til. Tak. Vi er kommet over for Djævleøen, som vi kalder den, som vi ikke så godt kan lide. For vi er rent faktisk kommet her for at missionere for jer. Fordi at vi har fået Gud, og vi vil gerne dele lidt af hans budskab med jer. Yes! Det er fedt, mand! I bruger en fængsel, eller hvad? I er så bøde, man får mod. Ja, det er det her. Fedt, mand! Vi får fængsel! Yeah.
Horsens. Johnny!
Hvor blev alle mennesker af? Du er fyret! Nej, det er godt, det. Ja. Efter en tirsdag morgen, hvor man bliver fyret, så har man blackout i et par dage. Så vågner man op lørdag morgen og aner ikke, hvad fanden der er sket resten af tiden, man. Så det næste nummer, det hedder lørdag morgen. Hvis folk stemmer. Jeg har min seksualitet. Dejlig, dejlig.
Husk at passe på den anden, og I fatter ikke, fordi jeres mor vil gerne have det hele hjemme.
Er der nogen af jer, der nogensinde har været til en luder? Det bliver meget ærligt, lidt ud til mig. Nej, jeg tror ikke, jeg betaler. Altså, jeg købte nogle drinks, men jeg er ikke sikker på, at det er det samme. Nej, husk at tjekke jer selv for kønssygdom, fordi det kommer altså i gang. Det er næsten noget, det handler om at få en kønssygdom. We'll be right back.
Time for your stuff!